改编自推理小说悬案密码瓶中信。黑暗的古物，黑暗的人美的，黑暗的魔鬼。Good night, Philip. Good night. 原著小说震撼全球。Herr Djevelinson. Hi. Hello. 你那个小妹。龙纹身的女孩，重金团队打造。Die Hausfrau bekräftet hat er Blut. Jehova, sie sah aus. Ich habe meine Geräte! Der Ballon geht, hat er ihr Skyld. Ihr Barn forsvinder. Forældrene siger ikke noget. Ikke til nogen som helst. Det er som om hun bare er væk. Forsvundet fra jordens overflade. Der var andre barn her. De troede mere på Gud, end de troede på politiet. Kan du leve med, at du intet har gjort? Vi kan redde 2 børn i dag, fordi vi fik et brev, der har ligget i vandet i 8 år. Det var Gud, der sendte os den flaske på. I lovede, at I ville hjælpe. Nu skal jeg tage troen fra dig også. Nej! Baby 有谁能解开这密码拼图？他不是 kidnapper， 他是 serial。 悬案密码前传，瓶中信，现正热映中。